Halløjsa, gutter og gutinder, velkommen til. Mit navn er Torben Skjold, og i dag er vi endnu en gang inde i Treasure Hunt Simulator. Det er 100 år siden, vi har været herinde sidst, men i dag der skal vi altså prøve at tjekke den nyeste update ud, nemlig det med petsene. Og hvis jeg skal være ærlig, så ved jeg ikke, hvad for nogle pets der er, fordi jeg har prøvet at holde mig lidt væk fra at se den her update og høre omkring den og sådan noget. Og så jeg glæder mig lidt til at se, hvad for nogle pets der er. Men inden jeg afslører det for mig selv, fordi jeg ser, der var en af dem. Åh, hvad er det? Er det en lama? Apropos Fortnite, er det en lama? Det ved jeg ikke. Men vi skal selvfølgelig have dagens kommentar, inden jeg afslører for mig selv, hvad for nogle pets der er. Og dagens kommentar, den kommer fra SebNice, og SebNice skriver: Hej, jeg har lige subscribet og liket og har set nogle af dine videoer, og jeg elsker dem. Fortsæt de gode arbejde. Og det vil jeg gøre. Tusind tak for det, Seb. Men hvis vi prøver at gå herind. Okay, det er jo under upgrade. Det tænkte jeg lidt, fordi der er jo ikke andre shops. Og jeg ser pets. Okay. Der er en and. Aha. Der er et pet. Ja. Det er selvfølgelig meget interessant. Okay, jeg skal lige se, fordi der er ikke musik på mig. Men det kan godt være, at det er bare noget, de har valgt at slå fra. Ja, det kan det da godt. Er det fordi, jeg har valgt at... Ja, det er fordi, jeg har valgt at slå fra her. Sådan. Lækker musik. Åh, ja. Jeg har sikkert glemt at slå ifra, lige siden jeg optog med værtsingen dengang. Ej, helt sikkert. Men der er den her blæksprut. Der er den her. Åh, det er pindsvin. Ej, hvor fedt. Og så er der en kat. Ja, ja. Og så er der sådan en oskelot. Det er sådan en... Der er også en Minecraft. Ja. Mere ved jeg ikke om dem. Og en alpaka. Okay, det var ikke en lama. Det var en alpaka. Okay. Pindvin. Ja. En måge. Okay. Og en krokodille. Ej, hvor den cute. Og her. Og en ørn. Ja, okay. Og en robothund. Wow. Okay. Og en slot. Det er et dogndyr. Ja. Og en robot. Og en panda. Ej, hvor fedt. Og hvad er det her? Det er en rød panda. Endnu bedre. Og her. Så der er to pandaer. Og en RC tank. Yes. Hvis nogen af jer derude ved, hvad det der RC betyder, så skriv det lige. Jeg er ikke særlig meget inden for det der med våben og sådan noget. Og tanks generelt. Og dog, det er... Ja, yes, vi går bare videre. Polar bear. Dragon. Og en pony. Ej, hvor fedt. Og en en phoenix. Og en unicorn. Og en pegasus. What? Okay, så prøv lige at se, den er Pegasus, den er mega... Okay, den er ret dyr. Ja. Okay, vi har 100.000. Skal vi ikke lige se, hvad vi kan købe for 100.000? Det her, det er i hvert fald alt for dyrt. Kan vi overhovedet købe noget for 100.000? Ja, vi køber et dogndyr. Ja. Det, eller hvad? Det kan vi ikke engang. 10... Nej, det koster 500.000. 450, 300... vi kan købe en alpaka. Ja. Det er selvfølgelig ret beklageligt, at vi kun kan købe en alpaka. Og så kan vi købe en oskelot. Ja. Og en kat. Og ja, det er jeg ikke særlig fan af. Det er jeg ikke. Men alpaka. Okay, vi kalder det her for en lama. Vi kører lamaen. Bum, så har vi en lama. Prøv at se, gutter og gutinder. Vi har en lama. Er det ikke bare fedt? Eller alpaka, hvad vi nu kalder det. Men i hvert fald så ser... vi har lige solgt en. Okay. Wow, nu går jeg lige ind med... rigtig mange coins og rigtig meget sand. Ja, det skal han da have lov til. Men jeg tænker lidt, at... hej Nuki. Han har altså gylden nuke og alt muligt. Det er da bare herligt for ham, hva? Okay, lad os se her. Hvad skal vi svare op til? Vi havde sådan set 100.000, så vi... det var lidt spild, var det ikke? Ej, det var en lille smule spild. Nå, men vi har en alpaka nu, aka lama, og det var bare dejligt. Hvad er forskellen egentlig på en lama og en alpaka? Hvis I ved det, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Okay, lad os se her. Hjælp mig lige ud. Ja, hjælp mig med din gyldne nuke. Vi skal langt nedad. Langt nedad, Nuki. Okay. Men det er jo som sagt 100 år siden, jeg har spillet der Treasure Hunt Simulator. Og det er lidt fordi, at... Jeg har gerne ville, men der har været så meget andet, jeg gerne vil optage. Og så i dag tænker jeg, nej, nu skal det være løgn. Nu skal vi optage noget Treasure Hunt Simulator.
Og hvis alt er efter planen, så har jeg faktisk optaget det samme dag, som det kommer ud. Ja. Ja. Men det kan være, at alt ikke er efter planen. Det skal... Nuki, du skal lige vente. Du kan ikke bare gå ned i det hul der. Ja, okay. Nice. Nuki, han har en... What? Nuki, han har en Pegasus. What? Okay, Nuki, han er syg. Han er... Der er et eller andet galt med ham. Han har en Pegasus, og... Jamen altså. Men... Okay. Men jeg er vild med den her lama, aka alpaka. Jeg er mega vild med den. Jeg kommer nok til at kalde den en lama, fordi i mit hoved, så er det en lama. Ja, i mit hoved er det en lama. Hvor langt skal blive i grave? Hvorfor er det, nu giver han grave med spanden? Prøver han bare at vise, hvor hurtigt han graver hurtigt, og bare fordi han har en spand, og jeg har sådan en blæser her? Er det det, han prøver at vise? Det er så meget, det han prøver at vise. Puha, Nuki. Puha. der er kist. Ja tak. Sådan der. Bum. Kist. Fed. Og der er flere kister. Nej, jeg skal bruge kisterne, Nuki. No! Okay, sådan der. Fed. Men jeg tænker lidt, at Nuki og jeg vil se, hvor langt vi lige kom ned, og så få skabt nogle flere penge og sådan lidt valg. Og så kunne det være, at vi nåede at få nogle andre tools. Men i hvert fald, gutter, jeg er tilbage lige om lidt. Der er ikke gået særlig lang tid, men jeg kunne ikke lade være med at vise det her, fordi Nuki er gået totalt lydende med Queen Steel. Prøv lige at se her, der var sådan, da la la la, hele vejen rundt. Og det synes jeg altså var morsomt, det gør jeg. Men hvad lag var vi egentlig kommet ned på? Lad os lige tjekke, fordi jeg så det ikke. Jeg så desværre ikke, hvad lag vi var nede på, så lad os lige hoppe ned og se. Vi er hoppet rigtigt, nice. Og så er vi nede på lag 158. Det lyder så meget, men jeg ved, jeg har været meget længere nede. Meget længere nede. Lad os lige se. Der er kister. Hvad giver kisterne? De giver 86. Vi har faktisk råd til at købe noget nyt, gutter og gutinder. Kan I se det? Vi har 24.000. Vi kom ned til brun lag. Nice. men jeg overvejer lidt at købe en ny backpack. Fordi den jeg har nu, det kan ikke holde særlig meget. Og den bliver hurtigt fyldt op. Endda med den nye lama vi har. A.K.A. Alpaka. Sådan er. Lad os lige gå over og se. Vi har 32.000. Okay. Backpacks. Yes. Super storage. Vent. Okay. Jeg tog fejl. Vi er langt fra råd, fordi den her koster 150.000. Lige meget. Okay, så må vi bare ned igen. Skriver Nuki noget? Nej, Nuki skriver ingenting. Nuki er silent. Nej. Nuke incoming! ja, kiste. Kiste. Det siger som om jeg jager høns, eller lokker høns, eller et eller andet. Køle. Men altså, den der nuke der, kan du ikke lige ramme her? Ja, ramme herned. Præcis, i mindo jo. Der er noget der. Så er der en der, nice. Men vores alpaka aka lama, vi vil samle noget mere sand. Og så vil vi se, hvor langt vi når. Og så kommer jeg tilbage lige om lidt. No! Så det der sker nu, det er, at vi nåede led på lag 214-ish. Og så valgte vores dæksejt lige at kollapse der. Ja, det er selvfølgelig ret beklageligt. Der er hul. Nå, men det er selvfølgelig ret beklageligt. Men jeg tænker lidt, at vi prøver at sælge det, vi har nu. Lad os lige se. Vi har nemlig fået 75.000. Hvad kan vi købe for 75.000? Kan vi købe en ny lama? Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke købe... Eller alpaka. Jeg kommer til at kalde det lama. Sådan er det. Lad os lige se. Backpacks. Ja. Og vi kunne købe denne her. Men det er ikke den største opgradering i hele verden. Nej. Hvad koster Weebab? Koster 1 million. Ja, 1 million, det er selvfølgelig en del, det er det da, men vi startede afsnit ud med at have over 100.000, så man kan sige, at det var en mulighed. Okay, vi graver enormt meget hurtigt ned. Hvad graver han? Han har drillen. Han har min kære drill. Jeg savner den drill der. Jeg savner bare at kunne stå, og så bare... Dernedad.
det var gode tider. Det var der altså gut og gudinder. Dengang Torben han bare kunne stå stille, og så bevægede han sig, og så kørte det bare nedad, og... Ja. Men nu har jeg da sådan en, løvblæser her. Ja, eller støvsuger. Yes. Okay. Fordi jeg har jo før haft den her. Jeg havde den også inden jeg rebuffede, og jeg synes faktisk, den var enormt god. Men jeg havde lidt håbet på, at vi måske kunne prøve at købe noget andet denne her gang. Og jeg har faktisk ikke lige tjekket ud, eller jeg kan ikke huske, hvad der ellers er udover den her løvblæser. Så jeg tænker... Okay, så jeg har bare stået og... Ja, jamen, vi går lige til toppen, ikke også? Fordi jeg har bare stået og så kørt, og så har kun fået 5 sand. 5 sand, fordi at Nugian står der med sin kære, hvad hedder det, drill der. Nå, lad os lige se. Shovels? Ja. Den her, vi har nu, det er den her vacuum. Eller støvsuger. Og vi kan købe dynamit. Vi kan købe giant shovel. Og vi kan købe metaldetektor. Det er sådan lidt, jeg overvejer at købe dynamit. Jeg ved godt, der er mange af jer, der siger, Torden, den der dynamit, det er det værste køb i hele verden. Men jeg vil gerne prøve den. Jeg vil gerne prøve den og se selv, hvordan den er. Vi får stadig ikke. Nej, okay. Jamen, nu imens du lige gør det der, så graver jeg et nyt hul. Fordi jeg får intet sand ud af det der. Intet sand overhovedet. Åh, herfor er det bare pinende, det tror jeg at sige. Nå. Nå, men jeg vil blive ved med at grave. Og forhåbentligvis så indser jeg Nuki, at jeg ikke får noget sand overhovedet ud af, at han står med den duel der. Så nu har vi vist råd til den der dynamit der. Lad os lige se. 125.000. Ej, okay. Vi mangler lige en lille smule mere. Men det er sådan, at jeg tror, at Nuki han skulle gå, og det er også helt... Åh, nej. Pas nu på, Torben, du er ikke bare vældig midt i det hele, jo. Og det er også bare helt okay. Så jeg har gravet lidt for mig selv her. Nuki han hjalp mig ned på det sorte lag, og så har jeg ellers bare prøvet at grave. Men vi mangler cirka 5.000 mere, for at vi kan få den her, hvad hedder det, den her nye dynamit? Den her nye dynamit ting. Men udebart, så ved jeg ikke helt, fordi... Jeg kan ikke huske, hvor meget backpack den giver. Lad os lige se. Den giver lige nok. Nice, den giver 7.500. Perfekt jo. Shovels. Ja. Og køb. Nu har jeg købt den gutter og gudinder, og det er helt okay, I synes, den ikke er god. Men jeg vil i hvert fald lige prøve den af for første gang for mig. Lad os lige se, hvor langt kan vi så komme ned. Og vi kommer rigtig langt ned. Okay, og kaste den i midt. Ja. Der er sådan en bar, man skal kaste med. What? Som holdt den inde. Man kan bare holde den inde. Okay. Så lad os se, hvor hurtigt for. Altså umiddelbart, så får vi altså hurtigere sand, end vi gjorde med den der løvblæser. Ja, er det man kalder det? Det tror jeg, det er. Men nu mangler vi bare en ordentlig backpack, fordi... Altså... Kan bare kaste ned. Ja, yeah, bare kaste ned. Ja, yeah, mega fint. Der er en kiste, kan vi få den? Ja, yeah, mega kister, nice. Men man kan jo kaste sådan rigtig mange af dem her. Så jeg tror lidt, at man ikke skal gøre sig blive narret af de stats, der står. Fordi der står jo, at den kun får 50 per sekund. Hvor den får 75 per halve sekund. Men jeg ved det ikke helt. Jeg ved det ikke helt, gutter og gynner. Jeg ved ikke helt, om jeg er fan af den her. Dog er jeg lidt fan af, at jeg bare eksploderer det hele. Det må jeg ærligt erkende. Jeg er lidt fan af, at jeg bare eksploderer det hele. Prøv at se. Kapow! Okay, jeg tænker lidt også, at vi skal prøve at gå over på hovedøen, for at se, hvor langt de nåede. Og måske, at vi kunne lave lidt ravage i det, de laver. Så lad os lige se her. Leave Island? Ja. Halløjse, hovedøens beboere. Mesitopien, eller hvad I kalder det her. Der er meget dybt. Der er ekstremt dybt. What? Okay, hvis jeg skal være ærlig, jeg havde ikke forventet, at det var så dybt der. Jeg havde forventet, at Max røg ned på sort, men hele vejen ned på rød. Ej, hvor... der er en rød kist. Nå, den får jeg selvfølgelig ikke. Den får jeg selvfølgelig ikke, det er også okay. Tone, han må også gerne få den. Det må han da. Men hvis vi nu kaster på vej ned, rød de så hele vejen ned, eller hvordan? Jeg tror det ikke helt. Jeg tror, det bliver smadret på... nej. Der kommer de. Okay. Pew! Masser af... jeg fik en kiste 1.400. What? Det var ekstremt meget. Ej, hvor fedt. Okay, kiste. Ja, okay. Men jeg vil lidt sådan samle lidt flere penge, fordi det vi mangler nu, det er sådan set penge til en backpack. Og jeg ved ikke, hvor stor backpack vi skal have, men jeg er i hvert fald tilbage lige om lidt.
Sådan der. Så har vi fået købt en ny backpack. Og den ser da rigtig, rigtig fancy ud. Det gør den. Jeg er faktisk mega fan af den her backpack. Jeg ved ikke hvorfor. Det er ikke første gang, jeg har set den selvfølgelig. Og jamen, jeg kan bare godt lide den. Så derfor så valgte jeg at spare 150.000 op. Og nu har vi købt den. Det har vi. Og lad os lige se, hvor meget vi kan fylde i den. Fordi jeg har ingen anelse om, hvor meget vi får ud af det her. Skyder på omkring 20.000. Omkring 20.000 skyder jeg på for ud af sådan en fuld backpack her. Og det går faktisk... det går faktisk rimelig stærkt med at skaffe penge, når man er hernede. Med dynamit, synes jeg. Åh, der er en rød kist. Den får jeg selvfølgelig ikke. Det er selvfølgelig ærgerligt. Men det er fordi, jeg har jo de her dynamit her. Det er ikke altid, de sådan er så gode til at få kisterne først. Men det er også okay. Lad os se her. Og 18.750 fik vi for en ladning af den her backpack her. Det synes jeg godt nok er vildt. Det gør jeg. men jeg tænker lidt, jeg vil faktisk gerne... Okay, lad os lige se. Jeg vil faktisk gerne købe et nyt kæledyr, og lad os lige se, fordi... hvor... Hallo? Nej! Okay, jeg tænkte nok, at der var noget galt, fordi min alpaka, den er... Jeg har ikke set den i noget tid. Og nej, min alpaka er væk. Nej! Okay, nej, okay, lama, kom her. Lama. Der står den equipped. Den er da ikke... Hallo? Nej, min lama er væk. No! Nå, det der ikke særlig meget gør ved, så må vi lige se, om vi kan få et andet dyr jo. Nå, skal der, det har vi ikke råd til. Vi har råd til... Ikke den der, vi har råd til en and. Kør en and. Bam. Sådan, and. Ja tak, okay. Ja, okay, anden er her. Okay, fino. Lad os lige se, om vi ikke kan få vores dejlige lama tilbage. nej. Det var den her. Lama. Så er vores herlige lama tilbage. Det er jeg enormt glad for. Lad os lige se, om vi ikke kan få... Så kan jeg da godt forstå, at det tog lang tid om at få masser af sand og alt muligt. nej. Okay, vi fløj så ekstremt langt op, men vi kom ned til det lille lag. Og det er meget interessant. Jeg har vist meget før. Og vi er nede på lag 829. Og det er ret dybt i min optik. Det er der altså. Lad os lige se. Okay. Daniel. Pas lige på. Vi er professionelle, så vi skal ikke gå i vejen for hinanden. Vi er professionelle. Vi har arbejdet 100 år med det her, deroppe her. Okay, vi har masser af sand faktisk. Vi har været fyldt backpack igen. Men jeg tænker lidt, at jeg prøver at skaffe lidt mere sand, og så vil jeg vende tilbage lige om lidt. Nej! Nej, vi var lige nået så langt. Nu kan jeg bare lige komme tilbage, og vi var nede lidt langt ned, og jeg havde ikke set, der stod... nej! Ja. Men vi nåede at skaffe 245.000 gutter og gutinder, og nu kan jeg bare sige tusind tak, fordi I så med. Det har været en fornøjelse at underholde jer. Kunne I lide afsnit, så må I meget gerne smide et like. Kunne I lige smide et dislike? Udover det, så husk at smide en sød eller en konstruktiv kommentar dernede i kommentarfeltet. Og så vil jeg sige, vi ses en anden gang. Mit navn er Tornskold. Hej.